Og bedst som vi er vendt hjem fra Norge af, har lige været hjemme et par dage. Men næste projekt, den skal ud. Og skal være den i. Så er de her 2 skruer her i siderne pillet ud. Og det betyder så faktisk, at vi kan løfte den her af. Vi har bare lige et USB-stik, der lige skal tages af om foran. Nu skal vi have den her af, det her stik her. Man kan med fordel lige pille den her ud. Så lige blump. Det er bare sådan en dut, der lige sidder på. Og så her, den trykker man bare ind og trækker stikket ud, og ikke noget med at trække i ledningerne. Sådan der. Og nu kommer vi så til det absolut vigtigste i alt det her. Det er, at det modul, der sidder her til kortene, det skal skiftes over i den anden konsol. Ellers så risikerer man man breaker simpelthen bilen, den kan ikke køre, og så skal man have fat i Tesla, hvis ikke man skifter dem over. Yderst vigtigt. Det første vi gør, det er simpelthen at tage den her del her af, eller i hvert fald lige åbne den. Og det gør man ikke herfra, så det er ind under her med noget pry tool. Så kan vi fange den. Sådan der. Her var en clips. Og det er de her klipser her. Der. Og dem sidder der egentlig hele vejen henad, så det er bare uden at ødelægge selvfølgelig. Sådan der. Så har vi lige her, og vi er lige her.
så skal vi egentlig bare have de her skruer af. Så er de 4 skruer ude, og man løfter egentlig bare op. Der skal ikke så meget til her. Så sidder bare en pæl der. Der. Og dem her, der sidder de lidt godt fast. Så det er egentlig bare få den op. Men lad være med at trække her, fordi den er meget fragile her. Man egentlig prøver at tage den op. Som vi kan se, sidder de altså bare med de her clips her ned i dem der vi holder. Kommer clipsen med op eller ej, det er som sådan egentlig ligegyldigt, for du sætter den bare ned igen. Og ligesom med mange andre stik i bilen, skal bare lige trykkes ned. Så det er det her modul her, vi skal have skruet af og have sat over i den anden. Så har vi fået sat den nye op på bordet. Så af med den her, så vi kan komme ind til modulet herinde. Og det er egentlig samme princip. Opad, og så lad være med at trække her hele vejen ned, fordi så bøjer du og risikerer at knække hele det her stykke her. Så før hånden stille og roligt henad. Har du brug for det, så eventuelt brug et plastic pry tool til at lige at sætte ned imellem, og så hjælpe af med skruerne, og så egentlig bare lige lidt ud og løfte op, og så er den der egentlig. Og så er det jo bare den sidste skrue, og så den anden side, og så skifter vi her. Nu er vi her til, at vi nu har modulet fri af den Console 2.0. Nu skal vi have det her ud af den gamle modul i, og så skal vi have samlet den her en gang til. Så er det gamle modul sat i, nøjagtigt med en til stikket i, præcis som så her. Og så er det ellers bare stille og roligt på med den her igen. Og det er jo lige sådan der. Og det er egentlig bare at sætte sølvrammerne her på igen. Så sådan der. Og der. Og så er det skruerne her i siden, der skal på igen. Så er de 4 skruer på plads igen her. Så er det egentlig bare i med diverse clips. Og så lige trække den helt ind, hele vejen ned, hele vejen rundt. Ja. Nu burde den her være klar til at ryge direkte i bilen. Så sidder konsollen egentlig i, og man kan se, at den sidder rigtig lækkert deroppe. Og yes. Nu skal vi, inden vi spænder det hele,
Så skal vi have sat stik i. Vi skal have sat strøm til bilen. Og så skal vi lige tjekke, at det hele virker. Så er der sat strøm til. Så venter vi bare lige på, at bilen vågner op. Og så fik vi det velkendte Tesla-logo. Fantastisk. Men det er der. Den her fejl her vil du få, når du har taget højvoldsbatteriet fra. Lad os teste om kortet virker. Så er der strøm på bilen igen. Jeg sidder med mine 2 kort her. Og lad os da prøve at se en gang. Og det kunne vi. Ja, der kom lige med en advarsel om, at den er åben, da jeg satte den i gear. Men job done. Nu skal der bare skrues på, og så skal det se pænt ud igen. Så passer en Model Y centerkonsol i en Model 3. Ja, det gør den. Du skal bare lige være op på, at det her stik her, det sidder bag i. Altså det er blå stik her, og det skal være blå stik. Det hvide jeg har sat til, det er en Sexy Commander. Så ignorerer det. Men det skal sidde her bag til, ellers så fungerer den ikke. Det vil typisk være Model Y'er fra, ja, var det 2021 de kom til Danmark, og så ikke for langt frem. Ja, jeg sad og var ved at klippe den her video her, og der kom jeg til at tænke på, jeg har jo egentlig ikke vist, at alle funktioner i konsollen virker, fordi den er jo væsentligt anderledes. Men vi kan jo starte med trådløs funktionen. Den fungerer i begge sider. Dataen er hernede. Her sidder min Sentry og Lightshow. Og nu er det lige Lightshow lige kan vise, for det er den USB jeg har i. Og den virker altså med min tilpassede Lightshows. De 2 USB'er bagi virker også til strøm til telefonen. Nu er mit problem så, at jeg ikke ejer kabler med USB-C til USB-C, så det skal jeg jo så ud af henskaffe, men så er det jo godt, at den trådløse virker. Det var bare lige for hurtigt at vise, at alle funktionerne er vedligeholdt, selvom man skifter over.